Hvorfor ligger under broen? Og vi tror, vi er de bedste. Og hvad kan Åbes Bro gøre? Åbes Bro kan ikke skide. For jeg er politiet mig derhen. Gitte Yde, sig noget til os. Hvad ved hun? Hun vil sutte min højre nos. Og hun har en nosindsprøjtning her. Hun har en nosindsprøjtning der. Gitte har en nosindsprøjtning her og der. Hun har en nosindsprøjtning her. Kan Gitte spille på trommer? La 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 la. For hun vil sutte på mine lunger. La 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 la. La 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 la. Kan Gitte spille på trommer? Kan Gitte spille på trommer her? Kan Gitte spille på guitar? Og hvad så det så er? Men det er jo så sandt. Det er jo så sandt. Så sandt. Jeg skal være den bedste boy. Tak for jer. Sig tak for jer. Tak for jer. Ej, vi vil have den sidste. Nej, det skal vi ikke. La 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 la. Vi er alle sammen i dumme vej. For helvede, det kan jeg høre på de her spil.